Hej kære brugere, kære seere. Kan I se denne ting? Det er en bolle. Men hvad er bedre end en bolle? Det er det allernyeste inden for foodbranchen. Et æble med ketchup indeni uden kernhus, med skinke på toppen og pizza under. Men inden i dette æble, der gemmer der sig en lille chokoladekiks. Det er en. Skal vi se, hvor godt det smager? Jeg var lidt skeptisk i starten, men så fandt jeg ud af, at der var en kiks. Ja. Eddie, du tæller ned. Fra 5, tak. Dem. 4. Due. 1. Ja, hvad kommer så? 0. Tror jeg. Lækkert. Det smager grimt. Det ligner gyld. Lækkert, der ruder i dine nyheder. Tak for i dag.